introturen her. Nå drenge, nu kommer I på film, så vi har et... Sådan så I ud, inden I var på opdragelsestur. Og sådan ser I ud, når vi kommer hjem fra opdragelsestur. Kun hvis I er nøgne. Vi filmer kun nøgne unge mennesker. Film dem kamera. Shit, man. Jeg tror, vi filmer. Hej vloggen. Hej Luca. Luca, han kommer lige. Med mango dragefrugt. Hvad så, boys? Ja, prøv at se. Hvad fuck er det her? Det er fucking crazy, det her. Jeg har givet 5,3 euro for det her lort. Kan du se noget med den? Ja. Hvor fanden filmer du? Prøv lige at gøre det igen. Nej. Nej, han lader nogen tjekker den, ikke? Det var Louis, der stod der på mig. Nej, fordi prøv lige at kigge på skærmen. Det ser fucking sjovt ud. Må lige se det? Prøv at gøre på mig lige. Kommer han tilbage nu? Vi er ved at filme blog, vi skal også lige have dem med på. Han vil bare bruge alle lærepladsen. Ikke filme mere resten af turen. Hvem har vi her? Vi har Emma. Hej Emma. Nej, den stopper med at filme. Ikke stoppe med at filme. Er den stoppet? Nej, den er ikke. Hej. Jeg er ikke stoppet med. Hej. Hvad med buschaufføren? Hvordan synes han det går? Jamen indtil videre, så kan vi da nå det her, tror jeg. Det er et godt sted at starte i hvert fald.
Og så er der sådan en fedtklump kommer. What? Okay, kommer kamera. Vi skal lige se os nummer lige. Ja, det er så. Nej, kom William. Så roligt nu, altså. Hold så fast. Hvad sagde du, Frederik? Kom nu, Robin! Ret! Ret! Jamen, vores første 2 kampe her, der har vi spillet pissegodt. Vi har sådan næsten vundet med 10 hver i begge kampe. Ja. Og ja, vi har bare lagt sådan bundniveauet hernede. Og sådan, vi gør det ret godt og sådan. Ja. Det gør I sgu. Så nu ser vi bare frem til vores næste kamp. Og smadre dem. Ja, forhåbentlig. Så nej, jeg er her. Remember to like and subscribe. Hvad så derude? Så er vi på ferie. I Prag. Ja, i Prag. Vi skal til at spille vores kamp. Ferie. Første kamp i dag. Vi er i turnering i Prag. Og her til interview. Ja, præcis. Og her, der har vi vores hotel. Og det er vores hotel, det der. Det er der helt smadret. Sådan et forladt sted. Det er forladt sted. Og så er der et shoppingcenter derovre. Og så... Og hallen, den er vi på vej ned til nu faktisk. Kæmpe omklædning. I kan få roomtour ind i omklædningen. Er det rigtigt? I kan få en hoteltur, når vi kommer hjem. Ja. Og så... Virkelig luksus. Det er 6 stjerner. Lyder han så ikke på vores 6-stjerner hotel. Og der skal vi spare. Så fanger vi lige Morten her. Morten. Du er Mark. Og vi er klar her. Jo, William han kan godt lide at lave svendeflex. Og nu er vi klar til at spille ved vores 3. kamp. Ja. Og Karl skal ellers stå og kommer der. Så er der roomtour. Den anden er også lovet. Du står lige og fumler med nøglen. Ja. Det er sgu nogle lortedør, vi har her i. Okay, viser du det, så filmer jeg. Okay. Så vi kommer ind. Velkommen til det 5-stjernede
Selv næsten. Så her der har vi vores materialebord. Lidt af det gode. Lidt til at tørre nummeren. Lidt til at lede. Så har vi lidt råd herovre. Lidt pladser, lidt udstyr. Jeg tror så har vi sæt. Og så har vi skupetter. Så har vi trænernes sted. Så vi her, så kommer en låst dør. Og så er Freddy. Så skal vi ind her. Og det er her, hvor vi hygger. Ja. Roser. Altså rigtig godt. Kom igen, Ali! Godt, Karl! Ej, der er ikke nogen idioter her. Jo, jeg var lige ved at glemme min pude. Nej, det er dumt. Der er ikke nogen idioter her. Nej, det er dumt. Det er vel lige et lille værelsesview her. Nå, den er låst. Inspection. Hvordan går det? Skal du filme på morgen? Filmer alt. GB strømper. De er fine nok, dem der. Filme. Hvad? Det er også sjovt. Nej, hvad fanden? Han filmer.
kan du skubbe? Ah, jeg kan godt lige gå. Ja, sådan der. 3, 2. Er I klar? Vi er over på den anden side af bækken, vi har med et øjeblik. Skulle det gerne blive bedre vej? Jeg kan bare se dine fødder, ikke? Der er ikke nogen derinde. Der er der en. Jeg giver det dig. Ja, ja. Jeg kan bare se dine fødder, der kigger efter mig kamera. Hvad er der foran? Kæft, det mål kommer med noget. Og han dribler, han kommer ind, han har breakaway, ej, nej, han misser den, fucking amatør, mand. Skal ikke vise, hvad Shit, Og her bliver der shoppet tøj på Panda Buy. Ja. Og Dvinge skriver med tjekkiske damer. Nej, slår han. Anton er i gang med noget også her. Dvinge har taget chilleren. Her er der topkamp. Nej! Nej! Og Omar, han er dommer. Hvem er det sort? Det er Omar, der er sort. Hvad tjekker vi ud der?